Jamen for det første, tusind tak for nomineringen. Det er vi her i Engelsk Herremagasin rigtig stolte og rigtig glade for. Vi har været en del af Lyngby Hovedgade i de sidste lidt over 85 år, og har serviceret borgerne i Lyngby og omegn, for den sags skyld også hele Nordsjælland. Og vi er rigtig, rigtig glade for at være en del af nomineringen, og vi håber, I vil stemme på os. Mange tak.